Hovedpersonen i Dr. Jekyll og Mr. Hyde er videnskabsmanden Dr. Jekyll, der har en doktorgrad. Han er the good guy, og han er tilbageholdende, han er introvert. Han er pligtopfyldende, kløgtig, fantasifuld. Han har en skyggeside, som han kalder Mr. Hyde, som undertrykker hans behov og hans drifter. Han er forholdsvis pæn, høj og kraftigt bygget. Han udstråler venlighed, samt er han velhavende. Han er den psykologiske hovedperson, i det man følger hans tankegang og historik. Jekyll er så besat af hans andet jeg, at han ikke kan styre det. Derfor opstår Mr. Hyde, når den selv har lyst, og ikke fordi, at Dr. Jekyll føler for det. Dr. Jekyll han tror på, at alle mennesker har to sider, og det er sådan en god side og en dårlig side. Og dem sådan via eksperimenter og sådan noget, der prøver han så på at skille dem her to sider af, altså som fra hinanden. Og det kan man se i det her citat fra side 61, hvor der står: "Det var således snarere den bydende natur af mine ambitioner, end det var noget særligt nedværdigende ved mine laster, der gjorde mig til den, jeg var. Og som med en endnu dybere kløft end hos flertallet af menneskeheden, adskilte de områder af godt og ondt i mig, som både deler og samler menneskets dobbelte natur. I mit tilfælde nødtes jeg til dybe og langvarige overvejelser over den hårde livets lod, som er grundlaget for al religion og en af de primære kilder til ulykke. Selvom jeg så grundlæggende var et dobbeltmenneske, var jeg på ingen måde en hykler. Begge sider af mig optrådte i fuldt alvor, og jeg var ikke i højere grad mig selv, når jeg kastede al skam til side og hengav mig til mine lyster, end når jeg i fuld offentlighed bestræbte mig i videnskabens tjeneste, eller på at afhjælpe sorg og lidelse." I det her citat, der ser vi så, at han sådan oprigtigt tror på, at mennesker har to sider, og vi kan se, sådan han viser hans egen følelser omkring, at han er en dobbeltperson selv. Dr. Jekyll føler sig bedre tilpas og yngre, når han optræder som Mr. Hyde. Og på side 63, der skriver han: "Der var noget fremmedartet ved mine følelser, noget udefinerligt nyt, som ved sin blotte nyhed også var ubeskriveligt dejligt. Jeg følte mig yngre, friere, langt bedre til mode. Indvendigt var jeg bevidst om en stor ryggesløshed. En strøm af forvirrede, sanselige billeder malet som møllehjul i min hjerne. En løsgørelse af alle sømmelighedens bånd. En ukendt, men livets uskyldsren lethed i sindet. Allerede ved det første åndedrag af dette nye liv vidste jeg om mig selv, at jeg var mere ondsindet. 10 gange mere ondsindet, slavebundet til en iboende ondskab i mig selv. Men i det øjeblik varmede og glædede den tanke mig som vin." Sådan her, der fortæller Dr. Jekyll om, at han sådan hellere vil være Mr. Hyde, for der føler han sig bedre tilpas, og han føler mere sig selv, når han er Mr. Hyde, og der kan hans drifter også komme til udtryk. Sådan almindeligvis, så føler folk sig bedre tilpas, når de optræder som sig selv, og det er i modsætning til Dr. Jekyll. Side 7. Det var ikke som et menneske, det var snarere som en satans moloch. Jeg råbte gevand og satte efter den herre og tog ham i kraven og førte ham tilbage til stedet, hvor der allerede havde samlet sig en lille skare om det skrigende barn. Han var helt kold og gjorde ingen modstand, men sendte mig et blik så modbydeligt, at jeg kom til at svede over hele kroppen. Han har arbejdet på at spalte sin personlighed, og det der er endt ud i hans onde side, som er Mr. Hyde. På dette tidspunkt slumrede det gode i mig. Det onde, der var blevet vagt af min nærgærighed, stod parat og greb lynsnart chancen. Og ud af dette manifesterede sig Edward Hyde. Og selvom jeg nu havde to væsener, såvel som to udseender, var den ene udelukkende ond, mens den anden stadig var den gamle Henry Jekyll. Dette selvmodsigende blandingsmenneske, som jeg allerede havde opgivet håbet om at lave om på og forbedre. Forandringen var således udelukkende til det værre. Det der på side 65, hvor man ser kontrasten mellem de to personligheder. Edward Hyde er altså den onde side. Udover at miljøet foregår rigtig meget om natten, så foregår det rigtig meget om natten i de her fine, højrestående mænds arbejdsværelser. Og på et tidspunkt så bryder nogen ind i Dr. Jekylls arbejdsværelse for at se, om de kan finde ham. Og der kommer der en meget fin beskrivelse af, hvordan det så ud. Og det er på side 48. Der lå værelset for deres øjne i det dæmpede lampelys med en god ild, der mumlede og glødede i kaminen. Kedlen, der snurrede i sin tynde kæde, en skuffe eller to, der stod åbne. Papirer sirligt lagt til rette på arbejdsbordet, og helt inde ved ilden var der dækket op til te. Den fredeligste stue, kunne man sige.
Og hvis det ikke var for glasskabene, der var fulde af kemikalier, det mest hverdagsagtige sted i London den aften. Miljøet i fortællingen er meget dystert, og størstedelen af den foregår om natten, hvor det er mørkt. Og det er der en citat, der beskriver på side 7, linje 12-20, hvor Utterson er ude at gå med hans kammerat, Mr. Enfield. Jo, det gik sådan her for sig, svarede Mr. Enfield. Jeg var på vej hjem fra et sted langt fanden i vold hen ad klokken 3 om morgenen en mørk vinternat, og min vej faldt gennem en bydel, hvor man bogstaveligt talt ikke så andet end gadelygter. Gade efter gade, og alle mennesker lå og sov. Gade efter gade og oplyst som til en procession, og det hele så tomt som en kirke. Indtil jeg til sidst kom i det humør, hvor man lytter og begynder at længes efter at se en politibetjent. Det siger også lidt om, at størstedelen af gaderne i London dengang var lyst op af gadelygter. Der bliver set rigtig meget ned på Mr. Hyde, fordi han er en mand, der lever mere efter sin lyst og sin begær, end det egentlig var okay at gøre i den viktorianske tid. Og så ud over det, så nogle af de ting, han gør, mens han lever efter sin begær og lyst, er også forfærdeligt. Han tramper på en lille pige, og senere hen er han også mere eller mindre fredløs, fordi et øjenvidne har set ham slå en anden mand ihjel. På et tidspunkt, der bliver miljøet omkring Hyde så beskrevet. Blandt andet så bliver hans hjem beskrevet som et sted, hvor en mand, der lever efter sine lyster og sin begær, han bor. Og det er der også et citat. Det er side 26-27, linje 36-10. Af hele huset, som bortset fra den gamle kone ellers var tomt, lagde Mr. Hyde kun beslag på et par stuer. Men disse var luksuriøst og smagfuldt indrettet. Et skab var fuldt af vin, serviset var sølv, dækketøjet elegant. Der hang gode malerier på væggene, gaver, som Utterson formodede det, fra Henry Jekyll, som var ikke så lidt af en kunstkender. Og gulvtæpperne var den fineste vævning og smukke i farven. Lige nu bar rummene imidlertid et hvert præg af for nylig at være blevet hastigt gennemrodet. Rundt omkring på gulvene lå der beklædningsgenstande med lommerne udad. Aflåselige skuffer stod åbne, og på ildstedet var der en grå askebunke, som om der var brændt en mængde papir. Dr. Jekyll and Mr Hyde er skrevet i Victoria-tiden, og der gik man meget op i, at tingene foregik på den rigtige måde, og at man skjulte sine lyster, altså havde meget en facade over. Og derudover så var det også en tid, hvor der var mange videnskabelige opdagelser. Og det synes Dr. Jekyll her jo, at det var meget spændende det her med, at man havde to forskellige sider af personligheden. Og vi har fundet et citat, hvor Dr. Jekyll viser, hvordan man i samfundet bliver tvunget til at vælge mellem sine lyster og sin sociale status. Side 70, linje 15. At kaste mit lod i Jekylls vægtskål ville være ens betydende med at give afkald på de lyster, jeg så længe havde næret i det skjulte, og på det sidste også var begyndt at tilfredsstille. At kaste det i Hydes betød at opgive 1000 interesser og forhævner med et slag og for altid at være vendeløs og forhat. Og her viser han jo, at hvis han på nogen måde får en lidt kalkuleret facade i forhold til hans lyster, så bliver han nødt til at give op på sine venner. Der er flere genrer at tage fat i romanen Dr. Jekyll og Mr. Hyde, og en af genrerne er krimi, da hele bogen er den her mysterie om, hvem Dr. Jekyll er, og Mr. Utterson skal prøve at opklare dette mysterium. Og i sidste kapitel af bogen, som starter på side 60, kommer den opklaring med Dr. Jekyll, som forklarer hele sagen. Og jeg læste starten af kapitlet op på sidste halvdel af side 60. Jeg blev født i år 18, som arving til en stor formue, var endvidere udrustet med rige evner, flittig og arbejdsom af natur, glad for gode og kloge menneskers anerkendelse, og således skulle man tro med de allerbedste forudsætninger for en retlinje og hæderkårende fremtidigt liv. Jeg havde unægteligt den store fejl at nære en egen restløs trang til løslukkenhed af en art, der har været til glæde for mange, men som jeg fandt det vanskeligt at forene med mit stærke ønske om at gå rangrykket gennem tilværelsen og frembyde en meget mere end almindelig dadelfri facade over for omverdenen. Deraf kom det, at jeg havde mine forlystelser hemmelige, og at jeg, der nåede en mere moden alder og begyndte at se mig om og tage bestik af min udvikling og min stilling i samfundet, allerede fandt mit liv fastslået i en tilbundsgående dobbelthed. Mange andre mænd ville endda have pralet af de udskejelser, jeg tillod mig,
Men ud fra de høje idealer, jeg havde sat mig, lagde jeg skjul på dem og betragtede dem med en næsten sygelig skamfølelse. Så her begynder Jekyll oplysning af sagen om, hvordan han kom til den dobbelthed af sig selv. En anden genre, der også er i bogen, det er gotik, og det er fordi, vi har med den her splittede personlighed at gøre, altså hvor vi har 2 personligheder i samme person. Og et eksempel, hvor man kan se det, er på side 65, linje 20-32. Medikamentet gjorde ingen forskel. Det var hverken guddommeligt eller djævelsk, men det åbnede dørene til mit væsens fængsel. Og ligesom med de indespærrede i Filippi, hvad som var inde, kom ud. På dette tidspunkt slumrede det gode i mig. Det onde, der var blevet vagt af min agerighed, stod parat og greb lynsnart chancen, og ud af dette manifesterede sig Edward Hyde. Og selvom man nu havde 2 væsener, såvel som 2 udseender, var den ene udelukkende ond, mens den anden stadig var gamle Henry Jekyll. Dette selvmodsigende blandingsmenneske, som jeg allerede havde opgivet håbet om at lave om på og forbedre. Forandringen var således udelukkende til det værre. Ja, her kan vi så se den splittede personlighed, hvor den ene er god og den anden er ond. Den tredje genre i romanen er brevet, og brevet indeholder en subjektiv holdning, hvilket gør, at man lærer personerne bedre at kende. Jeg vil læse et eksempel op på side 52, 10. december 18. Kære Lanje, du er en af mine ældste venner, og selvom vi måske nu og da har haft nogle uoverensstemmelser angående videnskabelige spørgsmål, mindes jeg ikke, i hvert fald da ikke for min del, at der har været noget afbræk i vores hengivenhed for hinanden. Der har aldrig været en dag, hvor jeg ikke, hvis du havde sagt til mig, Jekyll, mit liv, min ære og min forstand står og falder med dig, ville jeg have offret hele min formue eller min højre hånd for at hjælpe dig. Lande, mit liv, min ære og min forstand afhænger af dig. Hvis du skuffer mig i aften, er du ude med mig. Det kan gerne være, du nu tror, at jeg efter denne indledning vil bede dig om at gøre mig en tjeneste, der indebærer noget vandærende. Døm for dig selv. Og her ser man altså et eksempel på brevet. Så er vi også lidt om sproget. Sproget er meget beskrivende, og der benævnes mange adjektiver og sammenligninger. Der bliver også brugt det poetiske sprog, altså så bliver læsehastigheden sat ned. Der bliver også brugt lange sætninger, og sproget er præget af tiden, den er skrevet i. Det vil altså sige, at sproget er sådan lidt gammeldags i det. Vi ved som læser mere end personerne gør, og der er forskellige måder, personerne bruger sproget på. Også ved hjælp af sproget, så ved vi, at det er et overklassemiljø, vi befinder os i. Der er også meget direkte tale, og derved lærer vi personerne at kende på en anden måde, og vi bliver nødt til at danne vores egen indtryk af, hvordan de er, og herved der er brevet også, den giver brevet også den her effekt på det. Og så har vi lige et eksempel på, hvordan sproget bliver brugt her i direkte tale på side 22. Kære gode Ottersen, sagde doktoren. Det er meget venligt af dig. Det er overordentligt venligt af dig. Og jeg kan ikke finde ord til at takke dig ved. Jeg stoler fuldt og helt på dig. Jeg vil stole mere på dig, end på noget andet levende menneske. Ja, mere end på mig selv, hvis jeg skulle vælge. Men det er faktisk ikke det, du tror. Så galt er det ikke. Og bare for at stille dit gode hjerte tilfreds, vil jeg sige dig en ting. Jeg kan skille mig af med Mr. Hyde, hvad øjeblik jeg vil. Det giver jeg dig min hånd på. Og jeg takker dig igen og igen, og jeg vil kun tilføje en lille bemærkning. Otterson, som jeg er sikker på, du vil optage venligt. Dette her er en privat sag, og jeg beder dig om at lade den være. Otterson sad lidt og så ind i ilden og overvejede. Jeg tvivler ikke på, at du har fuldstændig ret, sagde han til sidst og rejste sig. Her ser vi så eksempel på, hvordan den direkte tale bliver brugt til at beskrive personerne. Vi får at vide, at Otterson er en meget sådan, person, man kan stole på og meget troværdig. Og vi får også at vide, at med sproget, at det er meget sådan, høj klasse med måden, de taler til hinanden på.